I 1953 startede en dansk filmsucces, der stadig lever den dag i dag. Der bliver stadig produceret nye film, og de originale film fra perioden 1953 til 1961 bliver stadig vist på tv og bliver stadig set af rigtig mange danskere. Jeg er på besøg hos Rudi Nielsen, som i de originale film spillede Mie. Når jeg sidder her ved mit klaver, er det ligesom et mirakel sker. Dumme lektier findes ikke mere, ind i drømmeland jeg ser. Alle pigehjerter drømmer til musik, toner tænder kærter i et pigeblik. Vi går rundt og længes efter romantik, selv mit lille hjerte siger dik, dik. Far til fire var jo oprindeligt i 40'erne en tegneserie. Kendte du til tegneserien, og havde du et forhold til dem? Det havde jeg. Vi holdt Politikken, og jeg glædede mig hver dag til, at den dumpede ind ad døren. Dengang fik man den jo virkelig bragt og læste Far til fire også. Så jeg vidste alt om Far til fire. Hvordan fik du rollen som Mie? Altså, jeg var i noget, der hed Pinkklubben. Det var børneteater. Og jeg var en meget dygtig akrobat. Og jeg vandt første præmie til et Danmarksmesterskab i akrobatik. Og det har så været i 52. Jeg er selv en årgang 43. Så jeg var bare en lille pige, der vandt første præmie. Der blev jeg jo fotograferet til aviserne. Lige på det tidspunkt, der var de begyndt at lede efter børnene til Far til fire, som man ville filmatisere denne her tegneserie. Så de ringede til mine forældre, for de havde set billedet i avisen, og jeg var en spinkel pige og med langt hår, og kunne være måske et oplag til Mie. Jeg kom ud og blev prøvefilmet, og det gik rigtig godt. Jeg blev spurgt, om jeg kunne græde, om jeg kunne grine, og ja, jeg var vant til at gøre de der forskellige ting, også i Pinkklubben. Og jeg var bare lige det mindste på det tidspunkt. De sagde, ja, det var jo gået godt, men jeg var jo ikke ret gammel der i 52. Men så gik der et helt år, før man fandt Lillebjerg, og så var jeg lige vokset nogle centimeter mere, så derfor blev jeg Mie. Og så spurgte de mig på Asafilm, Alice og Frederiks, spurgte, kender du en dreng, der kan spille Ole, tvillingbroren? Og det gjorde jeg, fordi at vi havde spillet Annie Get Your Gun på Nørrebros Teater, som faktisk vi spillede i et helt år. Og der var jeg kun 6 år dengang, og der var Otto Møller Jensen. Han var også med som en af Annies børn der, de snavsede børn. Det var smadret sjovt. Vi havde det skægt sammen. Og han blev prøvefilmet, og så blev han Ole. Der er noget levende i min seng. Nej, er det det? Det suttede på min store tå. Vrøv. En våd svamp. Ja, det er tak for sidst, da du kom kløbehul var i min seng. Godnat. Så sådan kom vi i gang med Far til fire. Din søster Anisette, hun kom jo faktisk også med i Far til fire-filmen. Det er der jo ikke så mange, der ved, men hun fik nogle små roller. Blandt andet som en klassekammerat til Lille Per. Og det var vist også hende, der i den første film, man ser en lille pige, der peger og råber. Og der er Far til fire! Ja, det er rigtigt. Det var også hende. Jamen altså, hun er 5 år yngre end mig. Så hun var jo, min mor, hun fulgte mig jo ud på studierne. Så hun var jo altid med. Hun har været med i alle filmene. Og det har min mor og min mormor og faktisk hele familien sådan været. Og hvor er hun var, hun var også med i klasseværelse. Og hvor er hun virkelig havde en lille rolle. Det var jo til julebal i Nisseland. Hvor at hun er den gamle nisse med skæg og en løftet pegefinger. Der har man så glemt, at hun havde en lille fingerring på. Det synes jeg er meget sjovt. Den gamle nisse har en lille fingerring på. Er der nogen store ligheder eller store forskelle på dig og Mie, som du kan fortælle om eller beskrive?
Nej, jeg gled faktisk meget godt ind i rollen. Hun er sådan en lille snusfornuftig en, og det tror jeg faktisk også, at jeg har været, og forhåbentlig stadigvæk er. Men det der jo, det folk glemmer med figurerne, de glemmer jo i dag, og faktisk også dengang, at det var tegneseriefigurer. Vi ser jo lidt sjove ud, altså i påklædning og med stridende flætning, og nu var mit hår, det er så tykt, så de blev flettet også dengang, og de kunne stride af sig selv, de der flætninger. Men far med øjenbrynene oppe i panden, og onkel Anders med sjov tøj på og sådan noget. Men det tænker børn i hvert fald slet ikke over, at det er en tegneserie, og det har undret mig meget. Det var jo, som du var inde på, Alice O. Frederiks, der instruerede filmene. Det var også hende, der instruerede de fleste Morten Korch-film. Hvordan var hun som instruktør? Hun var meget sød ved os børn, og i det hele taget nu var hun meget plaget af ledegigt. Så hun sad næsten i kørestol ind imellem. Og det gjorde, at hendes humør det kunne godt svinge lidt, fordi at hun ikke hele tiden havde det så godt. Men hun var meget, meget sød ved os børn, og det er jo nemt at lave film. Det er jo ikke som teater, som jeg jo også har spillet, hvor du lærer en rolle hele vejen igennem. Film, det er små bidder. Og ja, altså vi læste jo faktisk, da vi var mindre, vi læste jo ikke manuskriptet. Vi fik bare at vide, hvad vi skulle sige, og så gjorde vi det. Men hun var dygtig, og hun var dygtig til at se, at når man lavede noget, som var familiefilm, og noget, hvor det også var til børn, også mindre børn, at alle episoderne, de varede højst 10 minutter, så skulle der ske noget nyt. Fordi ellers så fanger det ikke børn. Og vi løber også hele tiden. Altså, vi taler både hurtigt, og vi løber. Det er sjældent, vi bare går. Så der er liv, og nu har jeg selv nogle små børnebørn også i dag, og de ser jo tegnefilm, og det går hej, vilde dyr, synes jeg nok lidt for meget. Men det vidste Alice O. Frederiks, altså, at hun havde forstand på det der med at lave noget, som var til alle aldre. Både de små, de store, som godt kunne lide Søs og Peter og et lille kys, og så også sådan lidt klogskab med de ældre. Så det var sådan en rigtig god familiefilm, hyggefilm. Lige præcis, og det er jo derfor, vi er så mange, der elsker dem. Når man laver film, så er der jo både udendørs optagelser ude i de rigtige byer og kvarterer, som det skal forestille, men der er jo også en masse filmscener, en masse opbyggede steder, som skal forestille enten huset, hvor I boede, eller et klasseværelse. Kan du fortælle lidt om, hvordan studierne var bygget op, hvordan forløbet var, hvad optog man, hvornår og i hvilken rækkefølge? Det var jo alt efter, hvordan vejret også var. Solen skinner jo altid i de gamle film. Det er jo skønt. I dag der har vi badehotellet, og den nyder vi at se, fordi solen skinner, og der er denne her hygge og glæde. Og det var jo altså et problem med det danske vejr mange gange, hvor vi stod og ventede på, at en sky forsvandt, og nu vidste man, man talte ned til, at nu kom solen frem, og så skulle den bare sidde i kassen. Og ellers så byggede man op, men så lidt som muligt i studierne. Men der var jo to store studier, hvor der var lavet de forskellige rum, som man havde. Alt indendørs, det blev lavet i studierne. Men ellers udendørs, der var det jo også rækkehuset, hvor far og familien boede, og så brugte man vejene deromkring, og man brugte dyrehaven, og så var der jo et par gange, hvor vi også var i nogle film på rejse. Den første Far til Fire, den foregik jo bare i studierne og vejene omkring Asafilm. Nummer to, det var jo spændende, der fik vi lov at komme til Norge, og man rejste jo ikke dengang, altså, så det var en stor, kæmpe oplevelse at komme med båd op til Oslo og Holms Hotel deroppe. Og dengang, der var ikke skilifter eller noget. Det var med brædderne på at gå op ad fjellet, eller med sådan nærmest tanks, man kørte op med. Det er jo meget anderledes i dag.
Og Holms Hotel deroppe i Norge, det blev jo kendt på grund af, at vi lavede en Far til Fire film deroppe. Jeg har så været der senere, og når du kommer ind på Holms Hotel, så ligger der en bog med, hvad der foregår på hotellet. Og du slår den lige op, og hvad er der på forsiden? Far til Fire. Det synes jeg var fantastisk. Hej for dig og hej for mig. Hej for Norvæsland. Alt den sne jeg før har set, det er det rene vand. Hvad er det der sker når vi trækker fælles top? Hvis det er vaniljeis, så vil jeg da opnå pyt med det. Jeg elsker sne, og sneen elsker også mig, kan I se. Hej for sol og hej for skov, hej for skjortepæl, hej for alt, hvad det er sjov, i hvor er jeg glad. Bam! Og så var de to første film, de var jo i sort-hvid, så da vi lavede den tredje. Den tredje var faktisk også i sort-hvid. Der kunne du se, du husker bedre end mig. Hvad var sådan den tredje? Det var Far til Fire i... Den tredje, ja, det var Far til Fire på landet. Far til Fire på landet. Hvor I tog til Jylland. Der tog vi jo til Sæby. Og det var også spændende. Og meget er lavet nede ved havnen i Sæby og i de små gader. Og vi tog for, der var jo klitter, kan jeg huske. Og det er der jo ikke lige ved Sæby, så vi tog også lidt længere væk for at lave nogle optagelser. Men det var også en spændende rejse helt til Sæby. Og i dag har jeg familie i Sæby. Jeg blev gift med Harald på et tidspunkt, og han var fra Frederikshavn. Og hans søskende, de bor både i Frederikshavn og i Sæby. Så jeg har været der mange gange siden. Spil en polke, spil en mand. Vis nu rigtig, hvad du kan. Ene rytme i. Det kan vi lide. Tryk på alle knapperne. Der er fart i grapperne. Bare hiv og træk. Han skipper stræk. I hvor han spiller. I hvor han har studeret. Den skulle du give mig. Når jeg ikke er konfirmeret. Så, hvad så? Så kom vi videre til, hvad blev den næste film? Var det i byen? Ja, den fjerde film, det var Far til Fire i byen. Den blev jo så i farver, og jeg kan godt sige dig, at der var der jo problemer, fordi at nu skulle man lave farvefilm. Der blev studeret, om de skulle være over i de rødlige farver, eller over i de blålige farver. Og så skulle man også tænke på det tøj, vi skulle have på, hvor man i sort-hvide film, så skulle en skjorte, den skulle være lyseblå, for ellers blev den for skarp hvid og sådan noget. Nu skulle vi pludselig noget helt andet. Man kan egentlig godt se, at det var den første i farver, fordi det er ikke alt sammen sådan lige godt. Vi har måske lidt for meget rødt på kinderne, eller... Men det var spændende. Jeg vil godt lige blive lidt ved det med rejserne. Som du var inde på, så kom I til Norge, og I kom til Sæby i Jylland. I kom jo også til Bornholm. Er der nogle af de her rejser, der står stærkest i din erindring? Er der nogle særlige oplevelser fra de rejser, som du mindes mere end andre i dag? Altså, vi var ikke ret længe på Bornholm. Altså, faktisk mange af optagelserne, de blev optaget nede i Torbæk. Og sådan er det jo. Der er jo en masse snyd med det. Senere år, for nogle år siden, der var jeg på Bornholm med Ole Neumann, som spillede Lilleper, og Ib Musin, som spillede Peter. Og fordi vi var de eneste levende på det tidspunkt. Nu er Ib Musin jo også faldet bort. Men der var vi inviteret på Bornholm, hvor at de havde en kulturuge, hvor at de viste blandt andet Far til Fire på Bornholm. Og der var på det tidspunkt 3 biografer tilbage på Bornholm. Og vi kørte i taxa fra Rønne, hvor den først blev vist, og så til, ja, hvor var det? Svaneke, tror jeg, og Nexø. Jeg kan ikke huske det helt. Med filmen bag i taxaen, en stor rulle, så noget har man jo heller ikke i dag, den rigtig gamle film. Og så mødte man jo bornholmerne, som havde en masse spørgsmål. Hvor ligger det der hus? Det var lidt mærkeligt. Der gik vi jo derfra og ned ad vejen, og sådan ser det jo ikke ud. Der skulle man faktisk den anden vej, hvor man måtte jo bedrøve dem med, at det meste det var slet ikke optaget på Bornholm. Men selvfølgelig med Klipper og Hammershus, de ting, de var selvfølgelig fra Bornholm.
Men vi var der faktisk kun i, jeg tror, i alt 10 dage, en uge 10 dage, og optog de ting, der skulle optages derovre. Og resten, smyderi, det er lavet i studierne og så nede i Torbæk. Bornholm, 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 du vil dalje ferie. Bornholm, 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 ved den herlige Østersø. Mit Bornholm, dine piger er så kønne, lige fra Sandvig til Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak for ferie, glæder min ven. Bornholm, vi vil mødes igen. Samme år som den første Far til fire film kom, 1953, der kom der også en Morten Korch-film, der hed Fløjtespilleren, hvor I tre hovedpersons børn, Ole, Mie og Per, I også var med. Var det bare naturligt, at I skulle være med i den film også? Det var jo de samme mennesker, der lavede det bagved. Jamen, så vidt jeg husker, så kom faktisk Fløjtespilleren måske før Far til fire. Jeg er ikke helt sikker, men jeg var jo akrobat, altså jeg kunne de der ting. Så jeg tror, det var bare helt naturligt, at man brugte de samme. Det var jo Tordenskjolds soldater, når det først kørte, kan man sige, på Asafilm. Det er de samme, som går igen i de forskellige film, som du siger, både i Morten Korch og Far til fire. Så jeg tror, det er meget naturligt, at man bruger de samme på hele sættet. Og Ole Neumann, som spillede Lille Per, han kom jo også til at være med i flere Morten Korch-film. For eksempel Næsbygård-filmene. Udover hovedpersonerne i Far til fire, så var der jo også mange andre store skuespillerstjerner, som var med i de her film. For eksempel Poul Reichhardt, Ebbe Langberg, Holger Juhl Hansen, Jørgen Renberg, Ove Sprogø med flere. De her personer var jo idoler for rigtig mange. Du var så heldig, at du fik lov til at møde dem. Hvordan var det? De var alle sammen fantastiske, vil jeg sige. Poul Reichhardt, han var utrolig charmerende. Jeg kan huske, at når han dengang, så man skulle optage sangene, der var jeg og opleve en gang, hvor han var i studiet, hvor at der sidder alle musikerne, og det hele det blev optaget samtidig. Både musik og sang, det hele. Det gør man heller ikke i dag. Nu laver man musikken for sig og optager det andet for sig. Og han kunne stå og synge til denne her mikrofon, som var den mest bedårende pige og så videre. Han var utrolig charmerende og sød. Poul Reichhardt, skuespilleren. Ja, filmskuespilleren. Kender vi. Damernes ven. Peter Malberg, han var en sjov fætter. Han var en, vi virkelig sådan lurede af og havde oplevelser med, fordi når han kom, så sminkede han faktisk af. Han havde sådan noget sminke på. Og så fik han jo så sminke på som onkel Anders. Og når han så var færdig det, vi skulle filme, så tog han jo det af, og så kom han noget nyt sminke på. Han var meget forfængelig. Jeg tror ikke, at det var fordi, at han havde vist både kone og det hele, men altså, han var meget, meget forfængelig med sig selv. Det var lidt sjovt. Skål, skål, alle fire. Skål, far. Sådan en som Ib Schønberg. Han sådan svævede lidt over det alt sammen. Hør, børn. Kan I gøre far en tjeneste? Ja, far. Gå ud i køkkenet og sig til jeres søster, vi tager på landet alligevel. Hvorimod sådan en som Carl Stikker, han var et meget varmt menneske. Utrolig sød. Men jeg oplever faktisk dem alle som spændende personligheder. Hallo? Hvordan har de det? Jeg synes, det er så længe siden, jeg har set dem. Agnes Reni, som spillede fru Sejersen, når hun sminkede sig, det hun kom op over øjnene, der havde hun et stearinlys og lavede noget sod fra lyset, og det sod, det puttede hun op over øjnene som øjenskygge. Men der var mange sjove ting. Og os børn, jamen det var jo en leg for os. Altså det var ikke et stykke arbejde for os. Vi legede. Og vi fik lov, når vi havde pause, så fik vi lov at være inde i lydstudiet og lave noget hørespil. Vi havde det sjovt. Det var ikke noget tvang af nogen art. Vi havde det virkelig sjovt. Og der blev taget hensyn til vores skoler. Vi lavede jo filmene i ferierne. Meget sjældent fri fra skole. Så det blev der også taget hensyn til. Så vi har ikke manglet noget, vil jeg sige.
man hører så meget om børn, som bliver pæset, eller at det er hårdt for dem osv. Det havde vi ikke. Og forholdet til de andre børn, der var med i filmen, både Ole, Per eller Ole og Otto, som de jo hed rigtigt. Ja. Der var jo også lille Grete, der var Kjeld og Hanne. Blev I børn, blev I også venner i det private liv? Ja, dem der spillede de andre to børn, som også de var vist både med i Sæby og i nogle af de andre film. Ja, vi så os også privat, og vores forældre så hinanden privat også. I hvad skal vi lege? Se hvad jeg kan lege. Jeg kan bukke lige så blot som en pingvin. Jeg snakker norsk, det kan jeg da så snakke. Hør lige du og stå på ski. Vi snuser ned, du har hele svarte bakke. Masser af sne, det kan vi lide. Lille Grete, hun var her jo kun ganske kort, så hende kom jeg jo ikke tættere ind på. Og da jeg senere kom til Norge, der var hun der ikke mere, vil jeg så sige. Sådan går det jo. Vi er ikke så mange tilbage. Lige nu, der tror jeg kun, det er Ole Neumann og så mig, som er tilbage fra de gamle film. Ja, det er jo desværre kun jer, der er tilbage. En lille detalje om Grete kan vi jo fortælle. Hun kom jo ind i musikkens verden på den måde, at hun blandt andet i 1972 repræsenterede Norge i det europæiske Melodi Grand Prix. Nej, det vidste jeg jo ikke engang. Der kan du se, det har jeg ikke fulgt med i. Jamen det er rigtigt, hun sang jo også dejligt. Hun er i det hele taget meget dygtig. Afrika er dyr, som jeg elsker og forstår. Brilleslangen er min bedste ven. Og brilleslangens hale punkterede i går. Hvem var det lappe den? En søtlige nikker fra Afrika. Umpa-pa, umpa-pa. Jeg lappede den med gymnastikum. Umpa, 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 um. Men altså, vi blev jo også... hvad skal man sige, de prøvede jo at gøre os børn så længe som muligt, men lige pludselig så var vi jo vokset de voksne over hovedet, så blandt andet i den sidste film, der fik vi jo endelig lov at være den alder, vi havde, og jeg kan jo godt se, at vi sprang et år over. Ja, fordi Far til Fire på Bornholm var i 59, og med fuld musik var i 61. Netop. Og der kunne man jo også se, da vi var på Bornholm, hvor voksne vi var blevet, eller hvor store vi var blevet. Men man turde faktisk ikke at skifte børnene ud. Det gør man jo med de nyere Far til Fire. Der har jo været flere perioder, hvor de laver, jeg ved ikke, 5-6 film måske, og så bliver det lavet med nogle nye for at holde børnene i en vis alder. Der fik vi lov at vokse, men lige pludselig kunne man jo altså ikke putte flætninger og forklæde på Mia og ankelsokker, så var det, der var jeg blevet noget større. Ikke? Og det var jo så spændende med den sidste film, hvor vi fik lov at være lidt mere teenager, som man siger. Ikke? Jo, man kan også tydeligt se, at der er kommet noget andet mode ind i start 60'erne, end der var i 50'erne. Den gamle globus er herlig. Ræk jorden rødt og næste tår. Alverden ser du, men særlig har du forlært en del om sprog. Oui, oui, oui. Det siger de franske piger. Si, si, si. Det siger de spanske piger. Alle hjerter i verden er der et ønske i. Og Matti, ja, ja, ja. Du var inde på før forskel på Ib Schønberg og Karl Stegger. Jeg synes, når man ser filmene, så kan Ib Schønberg godt virke som en lidt mere mild far, hvor Karl Stegger spillede en måske lidt mere bestemt far. En ting er en rolle, og noget andet er det private. Jeg tror altså, for Ib Schønbergs vedkommende, så var det sådan, ja, det var bare sådan en hyggerolle, han sådan udfyldte. Og han fik jo også lov at beholde sit hår på hovedet. Det vi havde tegneserien jo ikke. I starten, der var far, han var skaldet, men det ville Ib Schønberg ikke. Han ville ikke være skaldet. Så i tegneserien, der fik far lidt mere hår af gangen. I tegneserien, sådan så at Ib Schønberg, han fik lov at beholde håret på. Men det var mere det private, hvor at Karl Stegger var et meget varmt menneske. Men det har jo også noget at sige med deres baggrund. Karl Stegger, han var,
Han var dus og med alle dem, der var på Asa-film, altså dem, ham, der satte lys og trak en vogn og hvad det ellers var. Vi havde en kantine, hvor at skuespillerne skulle sidde i et lokale og arbejderne i et andet lokale. Men altså, vi ville jo sidde, hvor alle arbejderne var. Det ville Carl Stikker også. Hvorimod Ib Sønberg, han sad inde, hvor de lidt finere sad. Så de havde lidt forskellige karakterer privat. Ole, Mia og Per, vi skal spise! Er det egentlig korrekt, at Birgitte Price, som dengang hed Birgitte Brun, som spillede Søs, at hun faktisk i virkeligheden ikke var så god i køkkenet, som man ser det i filmen? Ja, det er rigtigt. Jeg har jo haft den fornøjelse at lave mad sammen med Adam Price på tv. Og ja, der talte vi også om, ja, at det var jo far derhjemme, der lavede mad. Mor overhovedet ikke. Så det, jo, det er rigtigt. Men altså, hun var jo et elskeligt menneske. Hun var jo utrolig sød og dygtig og passede rigtig godt til at være Søs. Men hun stoppede jo med filmen, fordi hun kom på elevskole på Det Kongelige Teater. Og dengang, der måtte man ikke lave en hel masse ved siden af. Der skulle man passe elevskolen. Så kom der en ny Søs til. Så vidt jeg husker, det var Else Hvidhøj, der var Søs i Bornholm-filmen, og for fuld musik, der var det Hanne Borchsenius. Månen vil danse i nat. Tiden vil stanse i nat. Vi to vil drømme blandt stjernernes vrimmel. Liv ikke svimmel, min skat. Verden vil smile i nat. Ingen vil hvile i nat. Alt bliver fortryllet i midnattens stund. Kys mig på munden i nat. Ib Mossin, som spillede Peter, han blev jo en meget betydningsfuld mand for Asa-film. Han kom også til at instruere og skrive drejebøger. Kunne man mærke, når man spillede sammen med ham, at han var på vej mod noget mere end blot at være skuespiller? Nej, det fornemmede jeg egentlig. Og han var meget fru Alice højre hånd, kan man sige. Så jo, han snusede jo til det. Og selvfølgelig får man noget interesse med det, der foregår bagved. Det gjorde det også for Ole Neumann, som spillede Lille Per. Han var meget interesseret i fotograferingen og lydet og så videre. Så vidt jeg ved, så fik han også noget med det at gøre senere hen. Det var han mere interesseret i, end at spille med på film, tror jeg. Ja, han har netop lavet nogle dokumentarfilm siden, og har også spillet en masse musik siden. Ja, det har han nemlig. Og desværre har jeg ikke set ham i rigtig, rigtig mange år. Far, du er den bedste ven, vi har. Måske lidt morgenknæven, men straks munter igen. Det ved vi. Far, når morgenkaffen først er klar, så smiler du skønt, du må slås med unger som os. I Far til Fire var der mange fantastiske sange med. Svend Gyldmark komponerede alle de dejlige melodier, og så var det henholdsvis Victor Skårup og Erik Leth, der skrev tekster til. Jeg ved, du har også sunget lidt sammen med dine søster, men hvordan var dit forhold egentlig til at skulle synge alle de her sange på film, og for så mange mennesker, som det jo når ud til? Det var meget naturligt for mig. Altså, jeg havde en kontrakt med et pladestudie, så de første sange blev lavet på Philip, så vidt jeg husker. Og der er det faktisk kun Lille Per, og det er jo nok Ib Sønberg og så Søs, der indsang dem, fordi der havde jeg en kontrakt med et andet pladeselskab. Men altså, vi havde jo meget glæde af al den musik, der blev lavet, og Svend Gyldmark har jo lavet nogle meget i ørefaldende, som jo stadigvæk meget af det bliver brugt. Det er sommer, det er sol, det er søndag. Den hører du jo i mange afskygninger stadigvæk. Da vi var mindre, når vi skulle lære noget sang, så blev den indspillet på en lakplade, og den fik vi med hjem, og så lærte vi melodien derfra.
Og så var det jo, at man gik i studie, og så var det bare at synge første gang. Det var ligesom også, når man optog film. Det var ikke sådan med, at man kunne tage om. Det skulle helst sidde i kassen første gang, for det var dyrt at lave film. Så man prøvede måske en eller to gange, og så skulle den bare sidde der. I dag, der kan du tage om og om og om og om igen. Det er jo smart. Det kunne man ikke dengang. Har du en favoritsang fra de gode gamle Far til Fire-film? Jeg synes jo faktisk, at de er så søde alle sammen. Nej, det har jeg faktisk ikke. Men altså, Sommer, Sol og Søndag, den synes jeg er helt vidunderlig. Men også mange af Lille Pers sange er jo også rigtig, rigtig gode. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Alle hjerter er så glade og fri. Smil, Frank, det bliver dit ansigt jo så kranta. Alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se. Den skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre. De tre du vil. Det er sommer, det er sol og det er søndag. Smil, mærke solsind. Jeg har også hørt, at Ole Neumann faktisk på et tidspunkt med sit band har indspillet en engelsk version af Hej for dig og Hej for mig. Det vidste jeg heller ikke. Altså, du ved mange ting. Ja, hvorfor ikke? Den er da også rigtig, rigtig god. Ja, ej, det var morsomt. Vi bliver lidt ved musikken, fordi der er jo også nogle af de store musikstjerner fra 50'erne, som var med i nogle af filmene. For eksempel Jan og Kjeld, der spillede med på En vaskeægte skiffel i Far til Fire og Ulveungerne. Og så var der jo Blue Boys, der var lidt med på den, der blev sunget i Far til Fire på Bornholm. Den, der hed Hjertet banker sødt. Hjertet banker sødt, når man har en kind at kæle med i måneskin. Til et blivet musik fra en nat og gang, så glemmer vi alverden. En yndig sommeraften har intet hjertero, for elskede i hele verden under to og to. Hjertet banker sødt, når man har en kind at gælde i måneskin. Hvordan var det at møde de store musikstjerner? Man var jo så vant til at møde alle. Jeg har faktisk aldrig tænkt på, at det var måske nogen, der var meget dygtige eller noget. Det var naturligt alt sammen. De der Jan og Kjeld, dem mødte jeg jo også ude i foreninger. Jeg optrådte meget sådan lørdag og søndag til forskellige ting ude omkring i landet. Og senere også med min søster, der også var med. Og der mødte vi jo Jan og Kjeld og også Blue Boys. Men for mig, der har det bare været en sjov tid, en spændende tid. Og jeg har ikke tænkt så meget på, hvor højt på strå de forskellige var. Vi var også, da vi var i Norge med Far til Fire i sneen, der optrådte vi for de kongelige i Oslo. Og der var Josephine Baker, hun var der også. Og det var jo bare spændende, men altså, man tænkte ikke så meget over det. Men det der med prinser og prinsesser, det var sådan lidt, det var spændende. Det var meget spændende. Vi kommer jo ikke udenom dit møde med Harald, som jo blev dit livs kærlighed. I mødte hinanden omkring Far til Fire for fuld musik. Hvordan gik det så til, at I fandt sammen? Var det under optagelserne, eller var det først efter filmen var lavet? Jamen, det er jo en sjov historie. De var jo dygtige ude på Asa-film. Nu skulle de lave en Far til Fire igen,
Og der var Harald, han var meget populær på det tidspunkt. Altså. Og han så også godt ud. Og så fandt de jo ud af, at det kunne være rigtig spændende, hvis han var med og var Lille Pers træner. Og det sagde Harald ja til. Og så blev vi kaldt inden, at vi var måske i gang med filmen, og han skulle bare måske være med i en uges tid. Og så tog man pressen ind for at lave noget omtale om filmen. Så Harald og jeg, vi mødte hinanden, hvor at det var bladene, aviserne, som var kaldt ind for at se vidunderlige Harald. Og så fandt man ud af, så fandt Alice og Frederiks, hun synes, at det, men altså, vi passede jo meget pænt sammen, så vi blev jo fotograferet, man skulle tage om hinanden og lægge kind til hinanden, og så blev vi spurgt om et kys, og det sagde jeg, det ville jeg ikke. Fordi der var overhovedet ikke noget i manuskriptet, hvor jeg skulle kysse eller være forelsket eller noget, så det ville jeg ikke. Og så blev jeg jo kaldt lidt til side, og Harald, han ville jo gerne, men så blev jeg jo overtalt, og så blev det jo til mange kys senere, kan man så sige. Så jo, vi blev meget glade for hinanden faktisk fra starten, og vi var ude til utrolig mange ting, altså blev kaldt ud til forskellige reklamer, og Harald, han inviterede mig ud at spise på Bellevue Strandhotel. De steder, hvor vi var, da vi var unge, de findes ikke mere, men det var et vidunderligt sted. Og der havde han bestilt spaghetti. Jeg havde det næsten op af armene, fordi jeg havde ikke spist sådan noget før. Han havde også bestilt vin. Det havde jeg heller ikke drukket før. Jeg var kun 17, og han var 19. Men vi blev meget forelsket. Det gjorde vi. Men den sommer, der havde jeg jo så en bilulykke. Det gjorde jeg, jeg lå på hospitalet i over 3 måneder. Men der havde jeg jo lært Harald at kende. Og jeg tror, jeg kom så godt igennem det, fordi jeg var blevet så forelsket. Men Harald, han skulle jo til Italien og spille fodbold, så han måtte jo afsted. Og det blev jo så 11 år, at vi tilbragte dernede, mens at han var professionel fodboldspiller. Og jeg var blevet optaget på Privatteaternes elevskole og skulle være på Det Nye Teater, og jeg fik lov at vente med skolen, fordi jeg jo både lå på hospitalet og så lige skulle lære at gå igen bagefter. Men jeg kom jo tilbage til elevskolen på Det Nye Teater og var med i forskellige forestillinger derinde, men vi var jo så forelsket, så jeg bad om at få lov at blive løst fra min kontrakt med Det Nye Teater, og så rejste jeg jo ned til Harald. Og der havde vi jo så 11 gode år sammen dernede. Der er jo også det at sige om Far til Fire for fuld musik, at Harald, han spillede jo med og sagde replikker og det hele. Han skulle ikke bare være fodboldspiller, han skulle jo også spille en rolle. Men i de fleste af scenerne med de længere dialoger, der blev han eftersynkroniseret. Og hvorfor man så valgte at bruge en skuespiller, som i forvejen spillede en anden rolle i filmen, det var jo Ib Mossin, der skulle eftersynkronisere ham. Ja. Bor de i Lyngby? Nej, det gør jeg ikke, men jeg er fodboldtræner for Lømlund dernede på banen. Nå, der har jeg 2 brødre, Ole og Per. Åh, javel, Ole og Per, jamen dem kender jeg da godt. Kan du fortælle om, hvorfor man valgte, at man ikke skulle høre Haralds egen stemme? Jamen, Harald, han var meget frederikshavnsk, vil jeg så sige, på det tidspunkt. Og Ib Mossin har jo også opholdt sig meget i Jylland, så han kunne godt have lidt af dialekten, og alligevel ikke for meget. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvorfor. Men man har åbenbart synes, at det ikke lød helt, som det skulle. Så derfor så det rigtige, det blev eftersynkroniseret. Det har sikkert været noget med, at man jo gik lidt mere op i dengang, at man skulle tale tydeligt, end man gør i dag. Ja, det kunne jeg godt ønske, at de talte noget bedre i dag, som man gjorde dengang. Og lidt sjovt er det, da de næste Far til Fire film skulle indspilles, eller blev indspillet, da hende, der spiller Mie i de film, Katrine Kajsen, der var et blad, der lavede interview med os sammen. Og det første, hun spurgte mig om, det var det ikke svært at tale sådan dengang?
Så jeg, vil du være, Katrine, man talte sådan dengang. Og kan du se, hvor han ligner Peter hjemme fra vores vej? Sluder. Ja, jeg går nu hen og ser efter. Og det var jo også, fordi man blev også uddannet til teateret, hvor man jo ikke havde mikrofoner på scenen. Og det vil sige, alt hvad man sagde, det skulle jo kunne høres helt ned på bagerste række. Så derfor skulle man tale tydeligt. Og derfor måske nogle af de gamle film kan også være lidt, hvad skal jeg sige, overspillet. Fordi at man havde ikke vendet sig til, at kameraet det kunne komme meget tæt på, og man faktisk også kunne fiske. Man talte sådan noget højere, men jeg synes, det er dejligt at høre et dansk i det gamle, de gamle film, hvor at jeg må nogle gange have tekster på, når jeg ser en serie, en dansk serie på tv, fordi at jeg synes, de mumler. Og det er ikke, fordi jeg er blevet ældre. Jeg hører også yngre mennesker, der siger, ja, det er rigtigt, man kan ikke rigtig høre, hvad de siger. Så sproget var pænt dengang, det var det. Ja, og det skulle det så også være på Harald, ellers på Mister, som han jo hed i filmen. Ja. Men man kan jo lægge mærke til, næste gang man ser filmen, at de scener, hvor han løber rundt på banen og sparker til bold og gør ved, der er det hans egen stemme. Samling! Dags alle sammen! Dags! Er I friske og veloplagte? Ja! Fint. Søren og Jens springer efter sækken med sviskerne, og Leif og Christian, I sørger for, at stængerne bliver slået op derovre. Værsgo. Ja. Men på de længere samtaler med dig i sporvognen, eller i bussen er det, ja, der er det så Ib Mossin, der taler i stedet for. Ja, det er rigtigt. I 2020 blev der lavet en afstemning omkring, hvilken Far til Fire-film, der var den bedste. Og den, der vandt, det var Far til Fire i byen fra 1956. Den, vi også kender med julebal i Nisseland. Ja. Og for mit eget vedkommende vil jeg sige, det er en af mine faste juletraditioner. Den ser jeg hvert år op mod jul. Er du enig i, at det er den bedste? Det ved jeg slet ikke. Jeg ved slet ikke, hvad for en, der var den bedste. Jeg synes, de ligner hinanden meget. Ja, det er jo optrædet, altså det med nisserne og så videre, der gør det. Den har jo også fået en anden titel, for den hedder jo faktisk nu Til Julebal i Nisseland, tror jeg, den bliver kaldt i dag, ikke? Og ikke Far til Fire i byen. Så det er nok på grund af den eventyr-nisse historie, der er i. Og den er da også sød. Men jeg kan ikke trække en film ud fra hinanden, altså, fordi de ligner jo noget hinanden, selvom de foregår forskellige steder. Til julebal, til julebal i Nisseland, i du milde, du danser det ballet, jeg laver ja, så godt som nogen nisse kan, hvis jeg vil, så fløj jeg lige så let, vi danser hele natten, og laver rundt om hej, vi blæser. Hvis man er filmnørd, så har man jo gerne nogle yndlingscitater eller replikker fra nogle bestemte film. Og det kan være svært at huske, hvis man selv var med i filmene. Men har du nogle replikker eller nogle scener, som du synes er dine yndlings? Nej, det har jeg ikke. Men den største oplevelse, at jeg havde, var Far til Fire i sneen, hvor jeg fik lov at køre i hundeslæde. Det var en fantastisk oplevelse for mig, så det tror jeg for mit vedkommende var den største oplevelse. Det var jo faktisk også en ret dramatisk scene i filmen, hvor Mia er gået ud for at finde Søs, som hun tror er ude i sneen, og så bliver hun væk derude og bliver så fundet med den her hundeslæde. Er der nogle anekdoter fra optagelserne, noget vi ikke har været inde på endnu, som du kunne tænke dig at dele med os? Tænker du, det er noget sådan bagved, om der har været noget, som ikke andre ved? En bestemt sjov oplevelse? Ja, jeg ved så ikke, om hvor sjov den er, men altså, i den første film, der har vi Otto Møller Jensen, der spiller Ole, og jeg en scene, hvor vi finder Søs små digte. Der står et gyldent sus i skoven. Der er solskin på min vej. Du skal vide, belide høst, at jeg elsker dig. Og hvor at Ole så siger, høst, hun er forelsket høst. Lad mig træde flade, Marie Høns. Og jeg skal stå og være meget sådan alvorlig, og jeg kom til at grine hele tiden. Jeg var en rigtig grinebider der, da jeg var mindre.
Og det var ikke godt, fordi at hver gang, så kom jeg til at grine over det her, og jeg synes, det var så komisk. Og til sidst, så blev fru Alice Frederik, så blev hun lidt stram og sagde, nå, nu må vi lige have en pause, og så må vi have dørene op. Og jeg tænkte, au, nu er den ved at være gal, nu må jeg vist hellere tage mig sammen. Ikke? Men det er noget, at jeg husker, hvor jeg kunne simpelthen ikke holde mig. Jeg kom til at fnise, og det går ikke. Og Høst, det var jo bageren, som Ove Sprogøe spillede. 10 år senere, efter den sidste film, I lavede i 61, i 1971, der kom der jo en ny udgave af Far til Fire, som Ib Mossin instruerede, der hed Far til Fire i højt humør, hvor man havde Helge Carol Smith som far, og man havde Buster Larsen som onkel Anders. Og fra 2005 er der jo så kommet en masse forskellige nye Far til Fire film med forskellige besætninger. Hvad synes du om de forskellige senere versioner? Ja, altså de første og også den med Ib Mossin, der boede vi jo ikke i Danmark, så den der har jeg faktisk ikke engang set. Men de nyere Far til Fire, synes jeg jo faktisk er nogle dejlige familiefilm. De er jo up to date, det har jo ikke noget med tegneserien at gøre, men det er jo stadigvæk en enlig far. Jeg mangler lidt fru Sejersen i dem, må jeg sige. Og når jeg møder folk i dag, som hvor forældrene eller bedsteforældrene siger, at det der, det har været Mie, og så kan du se de der små poder, de står og tænker, har hun været Mie? Så plejer jeg gerne at sige, nej, jeg spillede fru Sejersen. Ah, det kunne de bedre forstå. Men faktisk kunne jeg spille fru Sejersen i dag, men hun er ikke rigtig med i de der film. Men jeg synes, de er rigtig gode og sjove, men det er bare noget andet. Rudi, jeg vil sige dig tusind tak for, at du tog dig tid til det her interview. Det har været spændende at høre om oplevelserne med Far til Fire i de gode gamle dage, 1953-61, de originale film. Jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke i fremtiden med dit arbejde, også inden for Eventyrteatret, og du har jo stadigvæk med skuespil at gøre på den måde. Så rigtig mange tak, og alt muligt held og lykke i fremtiden. Mange tak skal du have. Det var hyggeligt. Tak skal du have.